Her kommer et interview med Claus Krogsbæk om faren fra atomkrig i en nuværende situation, og hvad vi kan gøre alle sammen for at undgå det. Det er en interview optaget den 1. juli 2022. Jeg har ringet til Claus Krogsbæk, fordi du har været meget aktiv, fordi du ser en atomvåbenkrig som en stor fare i øjeblikket, og det skal vi gøre noget ved. Værsgo, hvad er det, du tænker? Jo, altså, jeg tænker, at krigen i Ukraine er jo i sig selv alvorlig nok. Der er tusinder af døde, både civile og soldater, og der er millioner, der er internt fordrevne, og millioner, der er flygtet ud af landet. Men krigen er også farlig for os alle, fordi den er også en konfrontation mellem atomvåbenmagterne, Rusland og NATO. Så selvom de menneskelige lidelser i dag i Ukraine er store, så må vi ikke glemme, at Rusland har atomvåben, og ovenikøbet har truet med at anvende dem i forbindelse med krigen i Ukraine. Så derfor er der grænser for vores engagement. Det anerkender alle. Det betyder, at der er nogle ting, vi ikke kan gøre, uden at udløse en direkte konfrontation og krig mellem Rusland og NATO. Problemet er imidlertid, at vi ikke præcis ved, hvor denne røde linje går. Altså, vi ved ikke præcis, hvor vi risikerer at udløse atomvåben. Fordi det er i sidste ende Ruslands præsident Putin, der afgør det. Og det er selvfølgelig det store dilemma. Og vi må derfor prøve os frem. Men omvendt er det dødsensfarligt, at lade komme ind på en prøve, når atomvåbenmagter står over for hinanden. For overtræder du først den røde linje, som modstanderen har sat, så er det allerede for sent. For kommer to atomvåbenmagter i krig med hinanden, så risikerer det, ifølge forskerne, at føre til brug af atomvåben og videre til en omfattende atomkrig. Altså spørgsmålet om Krimhalvøen er måske et meget godt eksempel på den her problematik. I begyndelsen af den 13. juni erklærede præsident Zelensky, at generobringen af Krim nu er et krigsmål for Ukraine. Samtidig ved vi, at Putin opfatter Krim som en del af Rusland. For ham vil et angreb på Krim derfor være et angreb på Rusland. Og vi er for længst blevet advaret om netop denne risiko, eksempelvis af lektor ved Forsvarsakademiet Peter Viggo Jacobsen, som i TV-avisen den 17. maj udtrykte bekymring for, at russerne kunne finde på at anvende taktisk atomvåben for at undgå at miste Donbass og Krim. For som han sagde, det ville være totalt uacceptabelt for russerne. Kaster Putin en atombombe, så vil der komme et voldsomt pres på NATO for at svare igen. Og den amerikanske og vesteuropæiske union vil blive oprørt over Putins handling af god grund og kræve mærkbare gengældelse. Og det er et pres, som regeringen kan få meget svært ved at sidde og overhøre i. Men en militær konflikt mellem Rusland og NATO vil ikke kun føre til begrænset brug af atomvåben, men snarere til en altomfattende atomkrig. De tusinder af døde og forfærdelige scener, vi allerede i dag kender fra Ukraine, de vil være intet at regne ved siden af de mange millioner døde og ødelæggelser af hele samfund, som en atomkrig vil føre til. Ikke mindst i Europa. Ja, den vil også ramme os. Ja, det vil den. Altså, med nogle helt uoverskuelige konsekvenser. Så når Zelensky siger, at han vil råbe Krim tilbage til Ukraine, men Putin mener, at Krim er russisk, og ifølge forskeren vil kunne finde på at anvende atomvåben for at forsvare Krim, ja, så er det netop, at vi alle, os her i Danmark, at vi alle har et problem. Ja. Med en sådan realistisk trussel om en atomkrig hængende over hovedet, er det kun rimeligt, at vi stiller vores
folkevalgte politikers spørgsmål. Hvad gør du, og hvad gør dit parti for, at vi undgår en sådan udvikling? Fordi hvad skal vi ellers gøre? Hvem skal vi ellers spørge? Ikke også? Hvilke andre muligheder har vi for at handle i den nuværende situation? Fordi det der det afgørende, det er selvfølgelig, hvilke konsekvenser vores handlinger får. Altså i Danmark og NATO. Hvad sker der ved, at vi leverer stadig flere og stadig bedre våben til Ukraine? Og hvad sker der ved, at vi siger, at deres kamp er vores kamp? Hvad vil det sige i den praktiske krigsførelse? Vil det sige, at vi leverer våben til forsøg på at generobre Krim, for eksempel? Og derved risikerer en atomkrig med katastrofale konsekvenser for hele Europa og også for os her i Danmark. Fordi det, jeg tror, der er en væsentlig pointe, det er, at og som ofte bliver overset, det er, at det handler ikke så meget om at have ret. Det handler først og fremmest om at have magt. For vi hjælper det at have ret, hvis modstanderen har magten til at ødelægge vores samfund. Så Putin, han har ansvaret for krigen i Ukraine. Men vi har ansvaret for, hvordan vi reagerer. Og derfor et medansvar for, at krigen ikke udvikler sig til en atomkrig. Og i alt, hvad vi gør, der må vi bevæge os væk fra den trussel. Truslen om en atomkrig. For det er intet vigtigere end at undgå den. Så den første opgave, vi har, det er selvfølgelig at forhindre, at krigen i Ukraine udvikler sig til en atomkrig. Og hvem skal gøre det? Jamen, det skaber os politikere. Men vi skal hjælpe dem på vej. Fordi altså, vi almindelige borgere i Danmark og Europa, fordi vi har nemlig ret til at blande os. Eftersom en atomkrig ikke kun vil ramme nogen, men derimod rammer os alle. Risikoen for en atomkrig er ikke en eksklusiv debat mellem eksperter og politikere, med os befolkningen, som tilhører. Det handler nemlig om alles liv. Og vi har derfor alle ret til at blande os. Ja, vi har faktisk pligt til det, mener jeg. Fordi vi alle har ansvar for vores egen liv og for vores børn og børnebørns liv. Det der så er det store spørgsmål, det er, jamen, hvad fanden skal vi så gøre, undskyld udtrykket. Vi skal i hvert fald gøre det i fællesskab. Sammen med andre, familie, venner, skole, arbejdsplads, fagforening. Jo flere vi kan inddrage, desto stærkere vil vores bekymringer og protester lyde. Og det allerførste, vi kan gøre, det er at protestere over for Rusland, ved over for den russiske ambassadør i Danmark at give udtryk for vores vrede over invasionen af Ukraine. Og slå fast, at uenighed mellem stater, der afgøres gennem forhandling, ikke gennem krig. Og vi derfor opfordrer Rusland til at stoppe alle krigshandlinger nu, og til at trække sig ud. Desuden, at vi opfordrer Rusland til at stoppe alle trusler om brug af atomvåben, fordi det risikerer at føre til en altødelæggende atomkrig. Når det er gjort, så kan vi gå videre og skrive til vores lokale folketingsmedlemmer og stille to krav. For det første, at alle Danmarks handlinger vurderes ud fra, om de bringer os væk fra risikoen for en atomkrig. Og for det andet, at Danmark skal tilslutte sig FN's traktat om forbud mod nukleare våben. Og ikke mindst, det sidste er vigtigt, for hvis vi undgår atomkrigen nu, hvad vil folketingsmedlemmer og partier, når i folketinget så gør for, at vi fremtiden undgår at komme i en lignende situation? Vil de arbejde for, at Danmark tilslutter sig FN's traktat om forbud mod atomvåben? Det synes jeg, at vi skal gøre, eller at de skal gøre, og det synes jeg, at vi skal opfordre dem til. Fordi FN-traktaten forbyder enhver anvendelse af atomvåben og ulovliggør trusler om anvendelse af dem. Og den traktaten, den pålægger de lande, der underskriver den og ratificerer den, ikke under nogen omstændigheder udviklet eller afprøve, fremstille eller på nogen måde anden måde at anskaffe sig eller lære atomvåben.
Og så, hvis Danmark tilslutter sig af traktaten, vil vi således forpligte os til ikke at deltage i aktiviteter, der kan fremme udvikling og brug af atomvåben. Og set i lyset af krigen i Ukraine, så synes jeg, at det er på høje tid, at vi tilslutter os denne traktat. Ja, yes. Claus Krogsbæk, det synes jeg lyder helt rigtigt. Men jeg tænker også, at vi skal have stoppet krigshandlingerne, og der skal gang i fredsforhandlinger. Vi skal have på den måde have dæmpet spændingen, selvom det er utopi så lang tid af krig, men det er det, vi må arbejde på, så folk kan tænke, hvad er lidt mere fornuftigt og langsigtet. Ja, altså, men vi skal jo starte et sted. Og det er det, der mangler i debatten i bred forstand. Det er det folkelige engagement, efter min opfattelse. Fordi uanset hvor gode vores argumenter er, hvor saglige og velunderbygget de er, så skal presset for at stoppe krigen, det skal føles stærkere på politikerne, end presset for at fortsætte den. Og det pres, der kan ikke alene opbygges gennem gode argumenter. De er selvfølgelig nødvendige, en nødvendig forudsætning, men det er ikke en tilstrækkelig forudsætning. Argumenterne skal også bæres frem af nogle og af mange af en social kraft i samfundet. Og det kræver, at vi får almindelige mennesker til at opfatte krigen i Ukraine som en tikkende bombe under freden i hele Europa. Og der er vi slet ikke endnu. Der er tværtimod en stor folkelig opbakning til Danmark og NATO's hidtidige engagement og til regeringen og Folketingets beslutninger om oprustning. Og hvad gør vi så ved det? Ja, der synes jeg, at det væsentligste er, at vi tager fat i det aktuelt største problem, nemlig risikoen for en atomkrig som følge af krigen i Ukraine. Fordi det har jo den fordel at tage fat i netop det hjørne, at det vedrører os alle. Ikke kun Europa, men også os alle som enkeltpersoner, som borgere. Det er derfor ikke kun et spørgsmål, som politikere og beslutningstagere og militærfolk kan tage sig af, fordi atombomben vil ramme os alle. Så derfor har vi en helt naturlig adkomst til at deltage i den her diskussion. Desuden er det noget, alle er enige om, at vi skal undgå. Så det er jo meget lige til at diskutere problematikken med folk, lytte til deres bekymringer om truslen for en atomkrig, og så vi i fællesskab spørger politikerne om, jamen de handlinger, I foretager jer, er de med til at fremme eller svække risikoen for en atomkrig? Og der synes jeg, at vi i øjeblikket med Zelenskis udmelding om, at man vil tilbage ro på Krim, har en situation, der er tegnet markant op i forhold til den risiko. Fordi at Putin opfatter Krim som russisk, og han derfor vil opfatte et angreb på Krim som et angreb på Rusland. Claus Krogsbæk, ja. Nu er jeg til folkemøde, så jeg ikke kunne følge med lige dengang. Hvordan har man så her i Vesten af danske politikere reageret på Zelenskis uovervejede udtalelse? Jamen altså siden jeg er ikke hverken politisk iagttager eller ekspert på området, men jeg ved jo, at vi udtrykker fuld støtte til Ukraine, og både politisk og praktisk, i form af leverancer af våben, der også vil kunne anvendes i
tilbage i erobringen af Krim eksempelvis. Og det eneste, jeg spørger politikerne om, det er, har I overvejet, hvad den støtte kan bruges til? Og hvad vi risikerer med den støtte? For ikke kun i forhold til den faktiske krigsførelse i Ukraine, men også fordi, at man opbygger en stemning i vores egne befolkninger om, at vi skal bare gå til den. Og Ukraine har fuldt ud ret til at tilbage erobre al jord. Og det er på den ene side rigtigt. På den anden side er risikoen, at i det øjeblik, at Putin han går for langt, eventuelt smider en atombombe, at så er stemningen i Vesteuropa sådan, at man vil kræve gengældelse. Og så har regeringerne pludselig skabt en stemning, som de ikke længere kan kontrollere. Vil det sige, at du mener, at man faktisk har givet Zelensky alle de våben, uden at stille betingelser for, hvad han bruger dem til? Altså, det ved jeg ikke noget om. Hvis jeg siger blot, at i det øjeblik, hvor at vi risikerer at overtræde den røde streg, som kun Putin ved præcis, hvor er trukken, så risikerer vi jo den atomare konflikt. Og det, som vi alle sammen gerne vil undgå. Men det er et problem, og det er, at der faktisk har været krig i 8 år siden 2014, siden det der, den regering, der kom til efter Majdan, som forbød russisk og så videre som undervisningssprog og offentligt sprog. Og det skabte så oprør i øst, og det blev så nedkæmpet, forsøgt nedkæmpet med vold, altså krig, og så kommer russerne nok til hjælp og sådan. Så det er mere indviklet end som sådan, og det hører man aldrig nogensinde om. Nej, altså, men problemet er blot, at jeg forsøger lidt at... fordi jeg er ikke ekspert, eller Ukraine-kender, eller Ruslandskender, så jeg forsøger at fokusere på risikoen for en atomkrig. Ja. Og det er mit eneste ærinde. Jeg ved, at det kan være svært, men i øst vil jeg helst holde mig lidt fri af, hvem der har ret. Ja. Jeg er selvfølgelig, som alle andre, fortørnet over og gal over invasionen af Ukraine, men jeg er godt klar over, at konflikten er langvej, har været langvej, og der er flere lag og en dybde i den. Men mit fokus er alene, hvordan vi undgår den atomkrig, som følger den konflikt. Jeg er helt enig på den måde, at det må alle både og krigens parter har en interesse i at undgå atomkrig, så ved at satse på den vinkel, så undgår man også at komme ind i sådan en morbid diskussion om, hvis skyld det er, fordi det bliver vi aldrig færdig med. Nej, altså det er i hvert fald ikke mit ærne. Altså, fordi mit ærne er at få lov til at leve videre, og få lov til, at mine børn og børnebørn kan leve videre. Og det tror jeg er en interesse, eller det er en interesse, jeg deler med europæerne i almindelighed. Og også med politikerne i almindelighed. Vi er blot kommet ind i en bevægelse, hvor at blik for netop det risikerer at drukne i den konkrete krig i Ukraine. Og det duer ikke, fordi den lokale krig, om man så må sige, i Ukraine er altså, ikke mere lokal, at den kan få konsekvenser for os alle sammen, fordi at den ene af deltagerne altså har atomvåben.
Og det er en noget, jeg gerne vil erindre om, og derfor vil jeg gerne have, at vi har besindelsen som princip i vores engagement. Og derfor er det, jeg blot spørger politikerne om, hvordan at dette hensyn er indtænkt i deres beslutninger og i deres handlinger, både i forhold til eksempelvis våbenleverancerne og i forhold til den retorik, der er omkring støtten til Ukraine, sådan at retorikken ikke bliver et våben mod regeringens egen politik eller mod besindigheden i hvert fald, hvis det skærper til dernede. Og vi står i en situation, hvor at han kunne finde på at bruge atomvåben, fordi så kunne vi altså meget hurtigt komme i en eskalering, der fører fra brug af atomvåben til en atomkrig i det hele taget. Det er det, jeg hører sige, Arne. Ja, jeg lytter hele tiden på, om der er nogen af vores politikere, der udtrykker bekymringer for atomkrig, og det hører jeg nærmest ikke, så det er meget på sin plads, men hvordan vil du gøre det? Du vil henvende dig til politikerne, men du siger også, at vi skal befolkningen med. Har du nogle midler til, hvordan befolkningen kan gøre sig gældende, dem der bliver engageret i det her? Jamen, jeg synes, at som jeg sagde tidligere, at vi skal starte med at skrive til politikerne. Vi skal selvfølgelig skrive til den russiske ambassade og protestere, og så skal vi skrive til vores egne politikere og spørge, hvordan deres egne beslutninger og handlinger, hvilken betydning de har i forhold til risikoen for en atomkrig. Om de har tænkt over det. Fordi det er der, vi er. Og dem, der skal skrive, det er ikke kun dig og mig, der måske har en særlig interesse for det her, men det er for os folk i almindelighed, og man skal gøre det i fællesskab. Man skal gøre det fra sin familie, i sin uddannelsessted eller på sin arbejdsplads, fagforening, hvad det end kan være. Fordi vi alle sammen har en adkomst til at blande os, eftersom atomkrigen ikke kun rammer nogen, men rammer os alle. I 1980'erne, da vi havde den samme problematik, vi var bange for atomkrig, der var der store demonstrationer, og der var der en stor bevægelse. Nej til atomvåben og kvinder for fred og så videre. Er det sådan noget, vi også skal have gang i? Eller vil du lige se? Ja, det er nemlig rigtigt. Altså, det er jo det store problem. Altså, det er, at det folkelige engagement mangler. Og det er jo ikke kun i forhold til krigen i Ukraine, men det er jo også i forhold til alle andre store samfundsproblemer. Altså, det kan være klima, og det kan være eksempelvis fagforeningens tilbagegang, er jo et meget godt udtryk for, at det folkelige arrangement mangler. Partierne har mistet medlemmer, der er færre, der stemmer til valgene. Altså, og det kommer med en pris. Det kommer med den pris, at der så ikke kan lægges et tilstrækkeligt pres på politikere og beslutningstagere til en mere progressiv udvikling. Og det vi risikerer, det er, at der ikke bliver lagt et tilstrækkeligt pres på vores egne politikere til, at de netop kan, hvad skal vi sige, have besindelsen som princip i et spørgsmål som Ukraine, hvor der står så meget på spil. Fordi de er presset af andre kræfter. Men hvordan bygger vi så det op? Vi kan jo ikke blot begræde, at der ikke er folk, der går på gaden og råber op om det. Vi bliver nødt til at tage fat et sted. Og det største problem, vi står overfor, det er risikoen for en atomkrig. Og det vi i hvert fald så kan gøre, det er, at vi kan maile til vores egne politikere og spørge, om de har tænkt sagen igennem. Det har vi ret til, fordi det er også der bliver ramt, som følge, hvis atomkrigen kommer. Og det, der er vigtigt i den forbindelse, det er, at man gør det i fællesskab. Fordi det er lige præcis det, der mangler for en anden udvikling.
det er, at vi hver især opfatter, at vi har en rolle at spille, at vi ikke blot er tilskuere til det, der foregår, men vi faktisk kan spille en rolle med henblik på at forandre situationen. Claus Krogsbæk, nu siger du fællesskab. Jeg tænker på internationalt fællesskab, der er lige været den første konference mellem de stater, som har tilsluttet sig FN's forbudstraktat mod atomvåben. Og der var så en, kunne jeg forstå, optimistisk stemning. Og det der internationale samarbejde, det må Danmark vel også bruge. Altså, vi bruger meget, fordi vi er et lille land, og vi er nok lidt bagefter. Der er andre steder, hvor der er mere gang i fredsarbejder, anti-atomvåben. Ja, altså, vi kan da i hvert fald starte med at tilslutte os den traktat. Altså, og vi skulle også have været med til mødet i Wien, som eksempelvis Tyskland var, selvom de ikke har tilsluttet sig traktaten, så vidt jeg forstår. Og det er jeg enig i, at det internationale er utrolig vigtigt. Altså, og det er det jo også i den helt aktuelle situation, hvor truslen fra Ukraine jo ikke kun rammer de stater, der har aktier. Ja, men jeg tænker på græsrodsplan, der du snakker om de folk, ja, vi skal folkeligt skal have folk med. Ja, det er fuldstændig enig. Altså, for netop fordi problemet er internationalt i sin karakter, så bør protesterne og bekymringen jo også organiseres internationalt. Altså, og der har organisationen Forbyd Atomvåben, eller ICAN, som den hedder, på international plan, den har jo netop den fordel, at den er internationalt organiseret. Så Forbyd Atomvåben i Danmark vil jo naturligt kunne kontakte afdelingerne i de øvrige nordiske lande, eksempelvis, men også i de øvrige EU-lande, med henblik på en fælles kampagne omkring det her spørgsmål. Henvend dig til dine politikere, spørg politikerne om, hvordan vedkommende har tænkt truslen for en atomkrig som følge af Ukraine-krigen og som følge af de handlinger og beslutninger, politikerne har været med til at træffe. Spørg vedkommende om det. Det er et spørgsmål, som engelske borgere lige så vel kan stille til deres parlamentsmedlem, som vi kan gøre her i Danmark og som man kan gøre i Tyskland, Sverige osv. Men det er fordi, vi står jo i en underlig situation, hvor at vi er stadigvæk organiseret som nationalstater, men de store problemer, vi står overfor, de er i deres karakter internationale. Og det vil sige, at vi endnu ikke har en politisk matchende struktur og organisation i forhold til de problemer. Altså vi kan producere på national plan, uanset om vi taler Ukraine, eller om vi taler klima, eller vi taler andre spørgsmål. Men vi gør det sjældent på europæisk plan. Jeg vil sige, at nu er jeg aktiv i FN-forbundet, som i øvrigt har opfordret den danske regering til at tilslutte sig FN-traktaten om forbud mod atomvåben. FN-vejen, som de store magter og danske politikere griner af, den er jo det, som vi gør den til. Så der er en mulighed, vi aldrig må glemme. Det er det ene, og så det andet, det er, nu snakker du om forbyd atomvåben, ICAN, Danmark. Hvis nogen er interesseret i at være aktive og søge råd hos nogen, og sådan gå sammen, var der sådan en idé, man henvender sig til at forbyde atomvåben, ICAN, i Danmark, måske. Jo, det var en rigtig, rigtig god idé. Hvis du bagefter vores snak her kan oplyse folk om kontaktoplysningerne, så synes jeg, at det vil være rigtig godt, fordi at byde atomvåben ICAN Danmark har netop det fokus, at vi vil undgå atomkrigen som følge af krigen i Ukraine, og vi vil have, at Danmark tilslutter sig traktaten, FN's traktat om forbud mod atomvåben, så vi undgår at komme i en lignende situation fremover. Og det er den helt aktuelle og mest presserende problemstilling. Og derfor synes jeg, at ICAN Danmark har en unik mulighed for at vokse i den nuværende situation. Fordi der er ikke andre bevægelser eller organisationer, der så præcist modsvarer det problem, vi står i.
Et mange tak til Poul Krogsbæk fra Aarhus for dit engagement. Så vi hører mere til dig, håber jeg. Et mange tak. Tak, selv tak. På Forbyd Atomvåben, Icon i Danmarks hjemmeside, forbydatomvåben.nu/kampagnen, kan man finde kontaktdata til flere personer, som man er velkommen til at kontakte, samt et link til Forbyd Atomvåben, Icon i Danmarks Facebook-side. Man vil også på podcastudgaven af dette interview med Claus Krogsbæk på netsiden flygtningeogfred.dk kunne finde kontaktadresser til Forbyd Atomvåben, Icon i Danmark. Hermed slut på interviewet med Claus Krogsbæk om risikoen for atomkrig i øjeblikket. Interviewet blev optaget den 1. juli 2022 med Arne Hansen fra Flygtninge og Fred som interviewer. Man kan også høre Claus Krogsbæks indlæg her som podcast på Flygtninge og Freds hjemmeside flygtningeogfred.dk, som også kan tilgås fra din mobils podcast-apps og YouTube. Man søger bare på Flygtninge og Fred, eventuelt i anførselstegn. På flygtningeogfred.dk kan man også, på det øverste opslag, kan man også sammen med Claus Krogsbæk interviewet finde tekster og links, som Claus Krogsbæk og andre har lavet, med yderligere oplysninger og vejledninger til, hvordan man kan lave en kampagne for at gøre opmærksom på faren for atomkrig og for Danmark til at tilslutte sig FN's forbudstraktat imod atomvåben. På flygtningeogfred.dk kan man endvidere kommentere på Krogsbæks indlæg, og man kan abonnere på fremtidige podcasts fra Flygtninge og Fred, og øvrigt finde over 1000 tidligere udsendelser om flygtninger og fred, og altså også omkring atomvåben. Udover at søge på flygtningeogfred.dk, kan man også her på forsiden finde en søgerubrik, hvor man kan søge på alle de over 1000 indslag, der er i Flygtninge og Fred. Og her er der også mulighed for, at man kan tilmelde sig Arnes mail, som udsendes ugenligt cirka, og bringer løbende din nyeste podcast på flygtningeogfred.dk med radioudsendelser og øvrigt relevante klip fra ind- og udland.